Jeg spiller Counter-Strike og laver damer. De to ting hænger sammen. Jeg spiller Counter-Strike og laver damer. Jeg er praktisk talt i sportsstjerne. Inferno er min hjemmebane. Piger elsker, når jeg tager kontrol på banan. Wallbanger, double doors, hele dagen. Og bagefter wallbanger, jeg er også din dam. Hvis du går ned på mig, får du instant trade. Og hvis du spiller for usigeligt, får du double nade. Min strategi er advanced på niveau med glæb. Kører A, så kører jeg B, så kører jeg A. Det er en double fake. Jeg spiller Counter-Strike og laver damer. Men han spiller glamis Counter-Strike. Jeg spiller Counter-Strike og laver damer. Det er rigtigt på nær det med damer. Jiggle peaker, bader dit skud. Bunny hopper op til dig og siger, du ser godt ud. Det er for nemt at score, jeg er en smøf. Når du taler, hører vi bare hubba-dubba, bop-bop. Hver gang at jeg flasher for dig, så siger du tak, og så flasher du mig. Og der må jeg vist lige sige nej. Det er aldrig sket for dig. Jeg er en entry fragger. Altid først et barn for at tage dine damer. Skår så meget, at de tror, jeg hacker. Trigger bot, locker op lige på din patter. Too much. Mit AK sprayer helt under kontrol. Og mange piger synes, jeg er god til at bold. Spray transfer, de kaster hele dit hold. Jeg forstår det ikke, men det lyder klamt. Men det er svært at have tid til to ting. Og der har du så valgt en ting. Jeg spiller Counter-Strike og laver damer. Tast dig lys i din computer. Jeg spiller Counter-Strike og laver damer. Okay, han scorer faktisk nogle gange i Sims. Jamen damer elsker mænd, der spiller sport. Og Counter-Strike er faktisk en rigtig sport. Wow. Der